Ja, men... nej. Luk. Det er en tysk, den har bare... Det var billigere at køre med damp end diesel. Men publikum, så har vi fået dapper på skiven, og det her det er en typisk repræsentant for privatbanerne. Det vil altså sige, det er ikke statslige jernbaner i dansk. Sagt på både 4 og 20 folkesæt. Toget brugt til fremførelse af persontog, og selvfølgelig også et handletog og godstog på Horsens Østbaner, og kan køre med en hastighed på ca. 60 km i timen. I 1969, da man holdt helt op med damp på de forskellige privatbaner, der spæde og dør, og det vil sige, at jeg ved ikke, om døren er aktiv mere, men i gamle dage kunne man gå fra lokomotivet og så over på DSB havde på nærværende tidspunkt omkring 1920 fået lavet en enretskontrakt med lokomotivfabrik Frix i Aarhus, 4 driven kobbelhjul. Og så 60-cylinderen, det vil sige, at den har 3 lige store cylinder, der ligger derinde. Og det giver en meget, meget rolig gang i sporet lokomotivet. Grunden til, det er et godstogslokomotiv, eller
har sagt, hvordan I kan se et godstogslokomotiv. Det er, hvis I kigger på dobbelthjulene, så kan I se, at de er relativt små, hvis I sammenligner med for eksempel en maskine, der har store hjul, så der skal kunne køre hurtigt. Det her lokomotiv skulle kunne trække meget, og behøver ikke at køre så hurtigt. Men det er altså DSB's kraftige godstogslokomotiv fra 1923, og det var 30 godstog om til 1000 tons på hovedbanerne. Vi ser på den lokomotiv, som også kan tage sig det er jo smart, og det er jo noget, der sige det bygges om, selvom man ikke måske ikke lige byttede køderne fra en bog, så op af i princippet kunne det så gøre, men det er sandt godt. For øjeblikket, det er store og det er det blommer, og det er sindssygt betyder, det er hvide, og så blommer det hvide på blommer, og samtidig herved aftogen man nummerplade, og det er ikke nummerplade, der var sag på lokomotiverne, fordi de var ædelmetal og samlede det, så kunne de så ikke blive stjålet, og så skulle bruge det til ædelmetal. For at spare penge de lokomotiver, der blev bygget under på fyrkasser. Så de blev bygget med 3 fyrkasser. Og det opfører sig både videre anderledes over. Derfor var der på lokomotiverne opsat nogle advarsler.